Velkommen til den her video. Altså, nu er jeg begyndt at tage næste uge på, for nu er det den 3. december. Ja, okay. Det er den 3. december i dag, og jeg skal ordne udstyr. Ikke alt det her, men jeg skal ordne min sal og hovedtag. I kan lige se mit hovedtag her. Er den ikke bare mega flat, den der? Tænker jeg, at jeg hænger den her. Og så skal vi også, undskyld mine fingre, ordne min sæde. Den hænger lige der. Så lige til det her overtræk af. Sådan der. Jeg tænker, at vi starter med min sæde. Så jeg finder altså lige en god vinkel, jeg kan stå på. Så jeg kan se noget imens. Super. Okay, det vi skal bruge, det er det her fedt, eller hvad man kalder det. Det ligner lidt honning. Det lugter. Og så skal vi bruge et par klude. Så har vi taget en blå ind med her. Og så er det jo egentlig bare at gøre den ren. Ja. Nå, I er lige kommet herover, så ja, her. Nu skal jeg bare lige have en klud, den ligger lige her. Okay, det gør den så ikke. nu skal jeg egentlig bare have gjort den her klar. Undskyld, for jeg ikke kan se mig. Den der. jeg sætter lidt julemusik på, selvfølgelig. Og så tænker jeg ellers bare, at vi skal have lavet den flot. Henter lige en anden klud, fordi jeg ikke lige kunne finde den. jeg prøver at se, om jeg kan finde en god vinkel. Det er ret svært. så lad os sådan lidt i vores stå her. Jeg finder også lige en god vinkel. Og så ses vi bare, når jeg går i gang. Okay, nu har jeg fundet sådan en okay vinkel. Nu skal jeg bare gå i gang her. Ej, virkelig undskyld, for jeg ikke kan se mit ansigt. Hej. Nu skal jeg bare begynde. Der er julemusik der. Og skruer vi lige lidt op til jer. Og så skal jeg bare sætte lidt. Jeg tror, jeg sætter lidt speed på. Ja, jeg håber ikke, musikken kan måske på speed. Jeg prøver. Super. Det var lige en lille smule speed. Jeg håber, det var okay med de her videoer. Jeg ikke redigerer dem særlig meget, men jeg redigerer dem selvfølgelig. Men ja, jeg tager egentlig bare sådan lidt fedt lidt over alt. Det føler jeg lidt er det vigtigste. Jeg får startet med at dufte sådan lidt rundt omkring, sådan så alt ligesom er kommet på plads. Og så skubber jeg det bare, eller hvad vi skal kalde det. Jeg tror bare, vi ses egentlig, når jeg lige har gjort den her ene, kun ene side færdig. det kommer nok til at tage lidt tid, men jeg prøver. Okay, jeg gad ikke stoppe. jeg prøver at se, om jeg kan få den her gjort flot. Jeg ved ikke, om jeg tog lidt for meget fedt på her. Men ja, nu vender jeg bare tilbage, når jeg har lavet alt. Super, nu er jeg færdig med den ene side. I kan ikke lige se den. Men den er blevet mega flot, synes jeg selv. Okay, der er lille pletter rundt omkring. Jeg har også lige lavet den tørre en lille smule. Men ikke særlig lang tid. Så vi vender den om her. Sådan der. Den bliver altså bare mega, mega flot. Nu skal jeg bare lave den anden side. Ej, det ser virkelig klamt ud, det her. så lige igen. Sådan der.
Fordi jeg fik mig med min telefon. Ja, der kommer snart en GoPro kamera videoer. Så ja, fordi at ja, at jeg snart skal ud og have en, hvis jeg er ude og gå på kamera, så er det kamera, man kan sætte på hjelmen. Og så kan jeg filme, imens jeg rider, og det tænker jeg, mange af jer sikkert meget gerne vil have. Jeg kan sige så meget, at jeg kommer til at bruge den meget til min julekalender her, når jeg skal lave den. Så ja. Nu er den her snart blevet færdig. Okay, så skal den også lige tørre en time, og, eller faktisk næsten en dag. I hvert fald mange, mange timer, føler jeg selv. Fordi det her har jeg gjort mange gange før, fordi mit udstyr trænger meget til det. Men nu er jeg altså færdig. Den her sadel. Okay, den her, som om jeg har 5 milliarder sadler. Det har jeg ikke. nu skal jeg i gang med mit hoved. Nu skal jeg i gang med mit hovedtøj. Det hænger lige her. Jeg tror, at jeg sætter det på speed. Sådan, så det går lidt hurtigere for jer. Super, jeg tror, jeg sætter det på speed. Lidt nu. Så, det gør jeg nu. Nu blev jeg også færdig med den her. Ej, det er simpelthen bare så flot. Jeg skal snart til julestævne. Jeg siger ikke, om jeg filmer det. Det bliver i hvert fald mega fedt. Og så er det også rent og flot. Og mine fingre er også skinnende nu. Nu hænger jeg lige på den her plads. Ej, hvis I ikke har set den, ikke også? Så skal jeg altså lige se min lykkeengel. Er den ikke flot? En, der hedder Sandra, har lavet den til mig. Jeg har lige en video med den før. Den kan jeg også lige tjekke ud efter den her. Jeg tager, at den er blevet lidt. Men nu har de tænkt mig at hænge den her op. Super! Det var, blev altså lige sat på speed, fordi det var ikke lige. Men ja. nu er jeg færdig. Ej, jeg er virkelig lav, når jeg ikke sidder på en stol. Sådan der. Nu skal det bare have lov at tørre. Og så ser vi, ej, men jeg klør den her. nu tror jeg tror bare, at jeg venter med at tage overtrækningen på sadlen. Det tror jeg er lidt lettere. Hovedtøjet kan sagtens bare hænge der. Så ja. Og så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi... What? Ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gad. Undskyld, det var bare lige meget, der var en ting. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så gad at se med på tredje afsnit af julekalenderen. Ej, men tusind tak, fordi I gad at se med. I skal jo selvfølgelig også glæde jer til morgen, hvor der selvfølgelig også kommer en video ud af mig. Og måske en hest, der hedder Stjerne. Det ved jeg ikke helt endnu, men... Tusind tak, fordi at I gad og se med, og så ses vi i morgen. Hej!